Her igen, bare sådan helt stille og roligt, lad fluen hænge derude. Og vi står i helt blank vand her. Jamen, hej derude. Vi går lige i fjorden i dag her, med nogle af de her advance-liner her, som snart kommer ud i butikkerne. Og nu har vi haft lidt salg selv på vores webshop, og vi har fået rigtig meget god feedback tilbage. Vi har designet de her liner over 1,5 år, og vi har prøvet rigtig meget forskelligt, og rigtig mange forskellige tiperinger og forskellige måder at lave liner på. Vi kom frem til noget, vi er rigtig tilfredse med. Vi ville gerne lave en line, der var effektiv at fiske med. Og det betyder jo, at den er nem at kaste med, og den kaster langt, og man skal ikke bruge for mange kræfter med den. Så det vi gik i gang med, det var at kigge på, hvordan vi kunne optimere på de tiperinger, vi kender, i forhold til at kunne lave en line, der kunne lade stangen utrolig nemt, og var rigtig stabil ude på distancen. Og der kom vi frem til det her med at lave en længere bagtipering, end hvad man normalt ser på de her skydehoveder her. Og det gør, at vægtfordelingen ligger lidt anderledes på den her line her. De sidste 8 meter af den her line, der ligger hovedvægten på. Det betyder, at du kan lade din stang super nemt, selvom du har bagtiperingen i hånden her. Udover det, så er bagtiperingen med til at stabilisere kastet. Og det gør, at du vil se, at selv ude på rigtig lange kast, der vil linen her lande rigtig flot. Og ikke mindst præsentere fluen rigtig godt. Og det er noget af det vigtigste, når vi fisker kyst. Det er, at fluen den faktisk lander, hvor man gerne vil have den. Men ikke fordi det skal lande sådan overdrevet pænt, fordi vi fisker meget sådan blindt, men vi vil gerne have, at det strukket ud, når vi lander, og vi er klar til at fiske med det samme. Og det har faktisk været en af de ting, vi har designet det efter. Derfor har vi også en lidt kortere fronttapering med de her liner her. Og det gør simpelthen, at selv med lange taperede forfang og lidt større fluer, men stadigvæk kunne have energi nok ude i kastet til at kunne præsentere pænt. Alle linerne de kommer med sådan en fluorescerende bagende, så de er nemme at se ude i vandet, især at du fisker lidt oprørt vand og bølger, så vil du nemt kunne track din line hele tiden, hvor du fisker. Så kommer de i 3 forskellige densiteter her. I dag der går jeg lige med en flyd. De alle sammen starter i flyd i bagtiperingen. Og det er også noget at gøre med, hvordan linen er designet. Når man har en flydline, så er der skudt luft ind i coatingen. Og på de her liner her, der har en synkedensitet på de sidste 8 meter. Det gør, at den bagerste 2 meter er endnu lettere i forhold til de yderste 8 meter. Og det gør også, at vi fisker den her line på en lidt anden måde. Den højt flydende bagtipering her gør, at linen vil gå lidt mere nedad i vandet, i stedet for at hele linen synker under vandet. Og især på den synke 3-line, vi har, den går fra flyd til synke 3, hvilket er en hurtig intermediate line. Selvfølgelig har den flydende del med til at give opdrift bagpå, men det betyder, at fronten af linen, eller det forreste af linen, den går ned ret hurtigt, og så er du nede i en god fiskedybde allerede efter få indtagninger. Så du fisker effektivt næsten med det samme her. Og så har du den flydende bagtipering her til at hjælpe, at når du trækker i indtagning her, så vil din flue og linen bevæge sig lidt opad i vandet hele tiden, så du ikke kommer for dybt. Så du kan faktisk fiske en synke 3 her i fjorden, ligesom du kan med en flydeline, men du vil beholde din flue nede på den dybde, du gerne vil have. Så jo længere tid du lader din line blive ude i vandet, inden du tager ind til at starte med, jo hurtigere kommer ned, hvor du gerne vil fiske den. Og derfra så beholder du fluen i den dybde, fordi at du trækker linen opad i vandet hele tiden. Den flydende line, vi har, den er selvfølgelig flydende, og den er højt flydende, fordi der er skudt luft ind i coatingen, så den er ikke bare neutral. Det vil sige, at du vil opleve, at hvis du presser linen under vandet, så vil den stige op igen ret hurtigt. Det er en super fed line til at fiske fjord her på de her dage, hvor nu er vinden gået væk her, så vi vil kunne fiske noget overfladefiskeri. Det kan også være, at hvis du bare vil fiske ultra langsomt med en belastet flue, så er flydelinen også rigtig fin. Synke 3'eren, som er hurtig intermediate på de sidste 8 meter, det er en fantastisk line til at fiske fluer, der har en skumryg for eksempel. Så du kan fiske fluen langt nede, men fluen vil stabilisere sig, og den vil ikke gå ned i bunden. Så er den også god til at fiske bølger og yderkyst, og steder med meget salt i vandet. Og synke 1,5, den er bare god all around. Den kan fiskes både i fjord og yderkyst.
Så der er lidt af hvert. Alle de her liner, de kommer her i sådan en lille wallet, hvor du kan have det med i din vadejakke, og så kan du skifte undervejs. Det er super nemt. Det har vi brugt meget her i fjorden for eksempel. Der er skiftede pladser her med dybde og skrænter, man fisker, og nogle gange så kommer man ind på lavvandede områder. Jamen, der tager det et par minutter, så har du skiftet dit skydehoved. Det var et af de fordelene ved at bruge et skydehovedsystem. Så det var lidt om vores liner, og ja, tag ud i butikkerne her og se dem og mærke dem. De kommer alle sammen med sådan nogle mikrosmå loops her, der gør, at overgangen mellem skydehovedet og skydelinen er meget lille. Ja, tag ud og prøv dem, og ellers gå ind og læs lidt om dem, og ja, knæk og bræk derude.